Hej og velkommen til Jakob og Alex, hvordan du får din computerskærm eller din computer til at gå 70% hurtigere. Først skal du være inde på, gå ind på Google, som jeg er lige nu. Og så skal du skrive det her, som jeg har kopieret. Det hedder det her. Og så skal du bare, ellers trykke her. Og så den der. Den her. Og så trykker du. Prøv lige at vende. Så trykker du der. På download. Og så kommer der en herop. Der står hent fil. Og så når du har hentet fil, så skulle du komme et eller andet frem her. Og det gør det skam også. Så trykker du gem. Og jeg vil gemme den på skrivebordet. Og så skal du så ellers bare vente. Og så når du er klar, så trykker du kør. Og ja, kør igen. Og så trykker du ja. Og så trykker du next. Og hvis du vil læse det der, så er det fint med mig. Jeg gider bare ikke til det. Så klikker bare der. Videre. Og jeg vil have den gemt der. Men det kan være, at du vil have gemt den på skrivebordet eller et eller andet sted. Nå, og jeg vil have gemt den her. Ja, der var jeg. Og så skal jeg gider ikke have det der. Okay, og så ellers, jeg gider ikke have toolbar, men hvis du vil, så er det bare, så det bestemmer du jo. Og så installere. Ja, og så er ellers bare færdig. Og så, ja. Og så skal du bare lige, det der, det er lige meget. Nå, og nu kommer den så. Next skal du trykke, og ja, så kan du vælge hvilken farve og hvilket sprog. Jeg foretrækker sort. Og så gider jeg ikke have det. Det skal du bare lukke. Okay, og så burde den komme nu her. Lige om lidt. Og der kom den. Okay, og så har jeg sådan set fået det. Og så er der en hel masse at scanne. Okay, og det var det.